Hej og velkommen. Det her er sådan en lille nytårsvideo, og vi har så 3 YouTubere, som I kan se nede i beskrivelsen. Vi vil bare lige sige godt nytår, og vi kommer så lige om lidt. Og ja, det har været en skøn og dejlig år, så ja, lad os se noget fyrværkeri. Godt nytår! Tak fordi I så med. Tak fordi I har set med på min kanal. Husk sikkerhedsbriller, aldrig gå tilbage til en fuser. Og så ses vi næste gang. Wow. Raketter.